ikke, hvor gammel den her er. Den er meget ældre. Det er lige meget. Både på hjælpen. Ja, jamen det er Det er den tæller der. Ja, det er fordi... Nej, jeg har noget Lockgames, noget billigt på sagen. Jeg gider ikke køre mere. Ja, det er ham, der gør det. Og det er jo fra slag til halv fire, så det er lidt i fire, ikke? Ja, der gør man slag til halv, så skal jeg placere Philadelphia fest. Nej, jeg har noget Lockgames, noget billigt på sagen. Jeg gider ikke køre mere. Måske den gale ende, at vi afslører overraskelsen først. Men der er jo ikke nogen regler. Vi har ikke stillet nogen regler for det. Nummer 2. Ja, den kom ned til hans far. Og nummer 2, det blev jo heldigvis også en uden for Danmarks grænser. Så vi fik en nordmand på lystavlen. Og ja, hvem kan det være? Jeg tror, det var nummer 9. Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror, det er det nummer 9. Så jeg blev nummer 9. Og det er fra LL Centerstad Bilruter. Og det blev nummer 2. For at det her, det var noget I mente, når I nu har kørt så langt også. Enten I kommer fra Skjoldens Hold. Vi skal jo udløse den her spænding. Og overdommerne, som er Jens Birk og Tony Werling, de har talt sammen. Nu skal jeg lige se, hvad der står. Det er at starten var imponerende, så mange der var gode til at ramme de gule felter på den par 6 af superiorerne. Nej, der er noget her i vandet, der ikke kan reddes, så det tror jeg altså heller ikke på, at den her kan. Det er totalt. Og det her der er også noget af en besynderlig sag over fra Herning. Ørum er den lavet. Den er jo egentlig meget charmerende, den her, hvis den blev sat i stand. Men sikkert et arbejde. Så Ørum-bussen, vi er inde i med de her meget flotte, autentiske sæder. Ja, det står som helt oprindeligt. Her Bedford på instrumentbordet. Ja, instrumentbordet det er kommet færdigt.